Hej, jeg hedder Daniel, og jeg vil gerne lære jer at spille på ukulele her. Det er en lille guitar, den har bare nogle andre noder på strengene her. Den her, det er G, det er et C, det her det er et E, og det her det er et A, hvor på guitaren er det nogle helt andre noder, eller toner, mener. Den er rigtig let at spille på, så jeg tror let, jeg kan lære den. Udover den sådan rigtig lille, at du kan have den med overalt. Men jeg vil lige lære at spille på den. Vi starter på et C-dur. Vi tager en C-dur rundgang. Og C-dur, det er en finger her på tredje bånd. Og så en A-mol, vi lærer bagefter. Den er her på anden bånd. Første streng. Min pegefinger på min første bånd, tredje streng. Det er en F, det er nok ikke sagt. Så nu kan jeg spille. Jo, også noget, men jeg vil også lige lære en G, fordi der er mange lidt en akkord i den der. G, hvis I spiller guitar derhjemme, så det er ligesom en D på guitar. Det er bare en G på den her selvfølgelig. Hvor man gør det, er, at en langemand her på anden bånd, fjerde streng, og en ringfinger på tredje bånd, tredje streng, og en pegefinger på anden bånd, anden streng. Nu tager jeg lige. Og det er jo, den er jo også flot, ikke? Men jeg tænkte lige, at jeg ville lære en yndlingssang. Så hvis nu vi tager All of Me omkvædet, så kører den C, G, så det er den nye rækkefølge, A-mol. Of me, and you give me all of you. Wow. Nu er jeg lige lidt morgenæl, ikke? Men ellers, den lyder godt ind i en sang, og jeg synes, den er fed, og den bringer en glad lille mund. Den er så også rigtig billig. Den her, den købte jeg faktisk i Australien. Fordi jeg var på en tur med mit kor i Australien. I Adelaide, hvis I kender det. Der købte jeg den her for omkring 150 kroner. Så det er jo ret billigt. Så har vi flere her i huset. Vi har en mere min, og den kostede også 150 kroner. Det var min første ukulele, den stemmer ikke helt med. Den lyder også normalt godt. Nu stemte den ikke lige. Det her det er min lillebrors. Jeg ved ikke lige, hvor godt den stemmer. Men den kostede også 150 kroner, hvis du kan se, så er det samme design. Det er ikke med den her. Den er lidt større i bunden. Den stemmer så også. Men jeg håber, I har fået noget ud af det, og jeg håber, I har lært at spille lidt på ukulele, og I har fået mod på at købe en, eller låne en, eller et eller andet. Jeg har altid startet faktisk med at låne min onkel, og det er jeg rigtig glad for, fordi nu har jeg købt nogle. Og de kan tages med overalt. De kan tages med på en tur til lejrbål eller et eller andet. Eller alt. Og de fylder jo ingenting. Og normalt, så kommer der sådan en smart taske her med til en ukulele. Det er jo meget let. Vi ses.